haft en god pause. Vi går klar her. Og nu skal jeg høre, der kom, vi starter her med en smedesang. Jeg ved, at det der med at lave protestsange, det er der nogle af os, der ikke synes, er for kategorisk. Men i hvert fald har vi en her, og den har noget at gøre med, hvad fanden er det egentlig, de siger? Altså nogle gange, så har jeg sådan en sport, så lukker jeg op for program 1. Og så skal jeg se, hvor lang tid der går, inden jeg finder ud af, hvad fanden det er, de snakker om. Og det der er kommet en smedesang, nu skal vi bare høre, fordi det er det rene. Klim, klim. Okay. Vi sidder i Søjegangens køkken, har lukket sig inde for at bygge et kort hus af ord af ord. Hvert høres verden udenfor. Jeg kan godt tænke, at jeg elsker at høre den kun sig selv. Og ord kommer, går ud af en af deres ører. Kasteller, efter regler, der slet ikke gælder. Tal om ting, de godt ved er forkerte. Alligevel sidder de der og diskuterer det. De elsker at tale, de elsker at høre. Men kun sig selv. Åh, ord kommer, går ud af en af deres ører. Døren op og ind, det er så virkelighedens vind. Wow. Og kort hus, som de sidder der og bygger. Færds i jorden og går i stykker. De ser på ruiner, for tunget og ører. Men begynder straks, for et kort hus, der mangler meget større. For virkeligheden, når den er større, så bor jeg ud og ind. Nu skal I høre en sang her, som inden for al faglighed er der også en elite. Og inden for gennemtræk i hovedet er der en elite her, det har Niels skrevet en sang om. Nej, de holder til langt væk for dem, der skal bestemme dem ind. Jeg kommer sangen om et baldas angreb. Ja, det er det, vi siger. Før i tiden talte vi om det, når vi skrev protestsang, der talte vi om noget, der hed kapitalisme. Men nu det hedder det jo ikke mere. Det hedder finansverdenen. Og man skal huske at sige det med kælestemme af hensyn til erhvervslivet. Ja. Det er det, der helt begynder, at nogen der påstår. Men, ja. De går af de lange
for de sorte limousiner skrum. Regeringen møder finansen, og der er hun der højere. Først er det handel over de ski, og så er der underskrift med egen hånd. Men efter så er der taler og skoler, for fælles skæves op. En mandeslægtis, en plads af glas, en sort paraply, hvor han kan finde ly. Sin flyvepind har han i lomme, udlaste lige her vi. Den store doktor kom, han giver os det vilde snit. Han giver os bare til morgenmad og bakker op. Og så får resten passer gad. Eller så kommer vi med hunde. En badestekis, en paladseglas, en sort paraply, hvor han kan finde lig. Den er morgen i dyre kvarterer, de kører bilerne frem. Tre fugle kun i køer, de låses for sig i hjem. Ja, de giver nok fod på det hele, i morgen på bladet igen. Du der skønne kvinder, der kalder dem for lille ven. I malesekis, i paladseglas, i sort paraply, hvor han kan finde ly. Der får ting til at ske. Hotel Sheraton, det er noget andet end en tur med linje 3. Og hvis det ene ikke var der, så var det andet nok heller ikke til. Nogen betaler, så kan de sige, hvad de vil. En palads af glas, en sort paraply, hvor han kan finde ly. En palads af kin, en palads af glas, en sort paraply, hvor han kan finde ly. Det dog, der skete dengang, vi var unge, og folk var fulde af drømme. Jeg skal høre en historie om, hvordan det gik alle dem, som ellers kom ude fra de sommerskønne haver. Okay. Sommerskønne haver, hvor de rige bor. Efterlod Svend Eriksen en dag sin far og mor. Han talte stort om masserne, om folkets sag. Så blev han ikke mænden, nu leder han efter sig selv. Der kan man se en søn, som kan gå.
se en bakkeskib. Anton tænkte altid om at gå den rette vej. Der steder hvor man må stå fast og sige nej. Men den type kom, hvor han skulle tage sig lidt i jagt. Der kunne han alligevel ikke rigtigt få til sig. Der kan man se sådan, kan det gå? Der kan man se, hvad der kan ske. I stedet i byen, der sidder i. Han er ved at være frem ved de vise sted. Hver gang det er lige før, så kommer der en mænd. Der må han tage den hele vej forfra igen. Åh ja, der kan man se, så kan det gå. Der kan man se, og Palads og Glas, og hvad det er, alt sammen titler på egen udgivelse fra Niels Skovsens side helt tilbage i 70'erne, hvor vi også havde vores samarbejde med Skovsen Ingemann. Og det sker fortsat. Niels udgiver stadigvæk nye album til, og vi et par numre herfra. Her kommer et nummer, han kalder God aften. Ja, god aften, Danmark. Godmorgen, god aften. Jeg vil sige godnat. Og den handler bare om, hvad det er, der sådan kommer ud gennem skærmen til os alle sammen. Det er ikke så som at være sig selv. Jeg vil ikke kunne
Uha, det går op og ned. Vi tjener det hele. Ingen ser hvad med. God aften Danmark. Danmark vil helst være i fred. Men han er lige så klog som en professor, der har skrevet en bog. God aften Danmark, du har min pæs i kog. En angående alkoholiker, en angående socialist, en fodgyldiektør, der tabte det eneste sidst. God aften Danmark, er det ganske vist. Ja, mønten har to sider for, og i bunden har der frit valg. Pisk eller gul og rode, tommer i bund, og spiller den selv samme musik. Og det er de store drengenes lille mekanik. Højne og bygge, synes jeg var høj og lov. Rakset op med fingrene på en top 20 mål. God aften Danmark, vi er alle i samme båd. Oh ja! Men i hvert fald har vi andre taget imod hans sange igennem alle årene. Og det er fra Niels, som alle andre sangskriver, at der ligger et helt katalog, og så er der en imellem nogle af dem, der pikker. Og her i nyere tid har han lavet en sang om os alle sammen. En bagskid siden 68. Fortæller vi om det. Vi vil meget, meget gerne spille for ham. Som vi troede på alt, der kunne sparke os ud i transcendensen, folk talte i toner.
hatten vej til mig, sådan lige at lægge lov på. Den gamle verden var faldet. Ikke flere selvbinder på marken, mælkedrengene var borte. Og togene kørte ikke mere med damp. Spansk røret var afskaffet, og skrøret var seer næsten ved at binde. Vi havde fået fjernsyn af den første mand på morgenen. Vi vil sidde og se landets kamp. Fjernsyn havde vores kollegsner, og vi havde vores velfærd og vores vaskomater og et verdensbillede, der næsten holdt med at blive kommet ind fra forstederne. Trådte ud af vores tegneserier, vi talte ikke trin, musikken var sprukket, next in a grease, soldater og sand. Og de hurtigene kom hjem fra Indien, med tæpper og tablas, og hende og karma, hukka og halion. Det var bare en ting, der var vibrationer. Profeter, vent til betjener ind. Der verden er et julemand, der kommer bare de ting ud, som du selv putter ind. Jeg er ikke endnu tilfreds. Bang, bang, skid. Der var siden under skridt. Og kæle de blev skudt. Og hans bror blev skudt. Og Martin Luther King blev skudt. Og Tjek og Malcolm X blev skudt, og Jette blev skudt, og Vietnam blev skudt, og alle i Borgholm blev næsten skudt. Og vi fik næsten det hele at se. Verden kom ind i stuerne, vi var ude på gaden, skrattende råber, ikoner på væggen, kvinder som er klassegangsmændene, sammen til en sælder og befyldende profeti. Med hjælp og kalder, og manifester de unge løver, der går det frem, når til man føler den bedste melankoli. Jeg er ikke usædvanlig. Det var en bagskid, der var siden 68. Thank you.
solen og vinden nu engang. Der er langt til sommer, hvad vi gjorde, hvad der skete, hele kølvandstriben fortoner sig mod horisontens kant. Men en hilsen til den, der får vi i labyrinten. Breder ind og forsvand. Jeg er ikke egentlig utilfreds. Det var en dag i skid, der var tid og løn. Sejltur, og nu skal vi med Per Englund ud i en sejltur. Vi skal nemlig en sidste tur i baljerne. Og der går bølgerne højt. Bølgerne går højt i baljerne. Det kan jeg fortælle lidt om. Og hvad skal jeg sige mere? Der er højt skum i baljerne. Ved I hvad, når vi nu hører sådan en sang, og det eneste, når vi beskæftiger os med, hvad der foregår, og hvorfor? Så kan jeg komme med en... Nej. Til serien! Jamen det er måske alle historiers historie, den der om Gudavar. Men lad os se, om det skal have en gang til. Hør du lige en gang? Hallo? Til serien! En sang her, som faktisk afslører noget, som jeg var ved at afsløre før, men så blev jeg afbrudt af de herrer dernede. Sagen er, at der har aldrig nogensinde været en strategi, en plan eller et eller andet. Det er lige løbet. En dagsorden, der lige pludselig var det bare overstået. Så var der en tid, der var gået. Men den tid kan vi mindes og snakke om og lave sange om på alle de. Men det er først bagefter, at vi genkender strukturen. Det, der ligger foran os og venter, det er alle mange, mange muligheder. Og så efterfølgende, så var der altså nogle af dem, der blev realiseret, og det er det, vi spiller om her. Mine damer og herrer, sidste tur. 25 øre! Okay, vi laver en, sådan noget. Vi stopper alle hende instruktioner og går direkte i gang med sangen. Okay, er du klar, Per? Er du klar her? Come on.
far. Jeg vil fylde mig så grundigt, ja. I alle andre skar. Oh, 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 oh
var det sidste tur. Yeah. Hun går ud af sit hus. Hun går ud af
Yeah.
præcisere. De bevæger sig, når vi går. De forandrer sig i alle tider. Der er en vind, der turer stadig før. Men nu, ingen her kender retningen af altid. Ingen kender han, der må stå for skud. Herfra, hvor vi så, det kan vi se os omkring. Stemme i min monitor. Tak skal du have.
Der skal have 25. Ved I hvad de skal? De skal komme til den næste Young Flowers koncert. Der står en herlig mand, Knud Hertz er hans navn. Han lod sit unge liv forsvinde. Det voldte så stort et savn. I Roskilde, der sidder kong Niels af Danmark. Han er en gammel mand. Hans fod er langsom, hans smil er barndom. Han holder det ganske land. Her, og den lider han over stien. Den onde rammer han som et lyn. Den fangende mand giver han fri. Et sind, så brød, og med så stærk en arm. Og med Magnus Nielsen, Danmarks blomst, kvinderne ser langt efter ham. Thank you.
så samles alle de falske ridere. De kalder Knud for tyran. Han griber efter de fade tro. Ser du ham ikke allerede der med sæmpret stål? Så den var det med min elskede moder. Så står
Der blæser væk sin brede.